Hej og velkommen til fordøjelsesfysiologi. I denne mini-forelæsning fokuserer vi på gastrointestinalkanalens blodforsyning, endokrinologien samt MMC-komplekset. Vi starter med at se lidt nærmere på blodcirkulationen, inden vi går til endokrinologien. Og jeg har kun valgt at se på et par, fordi at HESO har flere forelæsninger, som dækker emnet. Hvis vi ser på den intestinale blodtilførsel, så har vi, at den kan isoleres til forskellige områder. Det er blandt andet smart, fordi at man så kan isolere for eksempel visse områder i en traumesituation, uden at hele tarmen tager skade, hvilket jo er vigtigt på grund af den bakterieaktivitet, som vi har i tarmen. Ved at kunne isolere blodtilførslen til visse områder, kan vi undgå sepsis. Blodet fra intestinalkanalen går via vena porta tilbage til leveren, hvor at det renses, inden at det går ud i selve den venøse cirkulation. Blodforsyningen til tarmen kan reguleres efter aktivitet. I hvile har vi, at det er ca. 30 ml per minut per 100 gram væv, til at når at tarmen er aktiv, altså under fordøjelse, kan øge til over 200 ml per minut per 100 gram væv. Sympatisk aktivitet konstrigerer kar. Men for at undgå sepsis, findes der faktisk, hvad der kaldes et regulatorisk escape, som der virker via lokale metabole substanser. Gastrointestinalkanalen er også et endokrin organ. Cirka 1% af cellerne i mukosaen er endokrine celler. Og man kan sige, at hvis man ganger det op i forhold til tarmens længde og størrelse og areal, så får vi, at det er mange celler. De endokrine celler udfører en kompleks regulering. Og man kan sige, at jo mere vi forsker på mavetarmkanalen og de endokrine celler, jo mere opdager vi, at de er med til at regulere. Vi har også mange receptorer, som vi ikke har identificeret en ligand til. Så vi har stadigvæk meget forskning, vi kan gøre på de endokrine signaler i tarmen. Men hvis vi skal tage et overblik over processer, som der styres af den gastrointestinale endokrinologi, så har vi, at det både er metabolisme, motilitet, mavetømning, altså gastric emptying, og appetitreguleringen. Her er der et udpluk af endokrine celler, og hvor de findes. Kroppen er relativt smart, så man kan sige, at et peptid kan lede til flere hormoner. Hvis vi ser på proglykagon, så ved vi, at i pankreas bliver det i alfaceller konverteret til glykagon, hvor at det i L-celler i tarmen konverteres til GLP-1 og GLP-2, som der også kaldes glucagon-like peptide 1 og 2. Hvor at GLP-1 er et stærkt incretinhormon, og GLP-2 er en intestinotropisk faktor, som blandt andet stimulerer barrierefunktion, altså stimulerer proliferation af tarmepitel. CCK, eller kolecystokinin, frisættes fra duodenum og jejunum fra iceller. Det stimuleres af lipider og aminosyre. CCK-aktivering eller frisætning stimulerer gallefrisætning via kontraktioner af galleblæren og en relaksation af sphincter-OD. CCK stimulerer også eksokrin pankreassekretion, både acinar- og dugceller eller gangceller. GLP-1 eller glucagon-like peptide 1 er et af de bedst studerede hormoner i gastrointestinalkanalen, og der findes flere mediciner,
som er GLP-1 agonister på markedet, både for at behandle type 2 diabetes og fedme. GLP-1 frisættes fra L-celler i jejunum, ileum og kolon. Det er specifikt eller meget kulhydrater, som der stimulerer. GLP-1 er en appetithæmmer. Det stimulerer insulinfrisætning, det hæmmer glykagonfrisætning og hæmmer ventrikeltømning. Hvis vi ser nærmere på inkretin-effekten, og man skal huske, at der findes flere forskellige inkretinhormoner, men GLP-1 er en meget studeret inkretin, så ser vi, at hvis vi ser på insulinfrisætning, at vi, hvis vi injicerer glukose og måler C-peptid over tid, så har vi en graf, der går sådan op og så ned igen. Hvor at hvis vi giver en oral glukose, så ser vi, at vi får et langt højere insulinfrisætning målt som C-peptidfrisætning i blodet, end hvis vi gav det som intravenøst. Og det er på trods af, at plasmakoncentrationen af glukose er den samme. Så det her grå område er det, som vi kalder inkretineffekten. Det sidste hormon, som jeg tænker, vi skal gå igennem, er motilin. Motilin er vigtig for MMC-komplekset, eller Migrating Motor Complex, som det også kaldes. Motilin frisættes af MO-celler, som findes i duodenum og jejunum, og det stimuleres af faste. Der er stor individuel variation på, hvornår at MMC-komplekset aktiveres. Men det er cirka mellem hver 90. til 230. minut mellem måltider. Motilin initierer en peristaltisk kontraktion af det enteriske nervesystem, og det øger ventrikeltømning og har, man kan sige, en rengørende effekt på tyndtarmen. Det inddeles i 4 faser. Og vi ser her i den øvre del af duodenum, ser vi, at vi har den øvre del af duodenum, den nedre del af duodenum, så har vi jejunum øvre, midt og nedre del, hvor at vi kan følge MMC. I fase 1, som er den stille eller quiescent fase, har vi meget få kontraktioner eller aktivitet. Så har vi, at der har en begyndende irregulær kontraktion, som der følges af fase 3, som der er den her migrationsfase, altså stærke kontraktioner, ENS-peristaltik, som vi så kan følge langs hele duodenum og jejunum. Og vi ser, at det jo er en relativt langsomt peristaltisk bevægelse. Den er så fuldt af en mere nedsat aktivitet, som der overgår til en stille fase. Som vi ser her igen på alle dele. Migrationsfase fuldt af nedsat aktivitet, som der går over til en stille fase. MMC-komplekset har altså en rengørende rolle på tyndtarmen. Og jeg håber jo, at I følger med i andre mini-forelæsninger. Og ellers, så er det tak for nu.